Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Grænsens helt store blandt selv slik kun 3 kr. 92 øre per 100 gram. Jeppe Simonsen, 2-1 over FC Nordsjælland. Hvilken følelse står du med her kort efter kampen? Jamen, jeg står der med en super tilfreds følelse. Det var dejligt at få en sejr igen her på hjemmebane efter en uheldig kamp mod FCK. Så ja, godt tilfreds. I dine øjne, hvad var så afgørende for, at det var os, der lykkedes med at få de 3 point? Jamen, vi var selvfølgelig kyniske, og så arbejdede vi stenhårdt. Vi gik ind. Vi vidste, de hurtigt, så vi var inde og kom på kroppen af dem og fik forsvaret godt, som vi nu engang kan. Så ja, jeg tror, det var afgørende. I sidste sæson lavede du et enkelt mål, det var mod FC Nordsjælland. Du lavede også en assist i en anden kamp mod Nordsjælland. I dag kommer du også ind og score. Er Nordsjælland bare din yndlingsmodstander? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det må man sige ud fra statsene, så har jeg da et godt tag på dem. Men jeg tænker ikke så meget over det. Jeg prøver at score og gøre mit bedste i alle kampe, så. Men det er da fedt. Du startede på midtbanen i dag, kommer så ned på en højere vingbak. Hvordan føler du dig tilpas ud på den position? Jamen, jeg føler mig fint tilpas. Altså, for mig er det lidt af det samme. Meget gerne fremad i begge positioner, så det er sgu okay. Vi er nu halvvejs igennem grundspillet, 11 kampe spillet. Hvis vi skal prøve at lave en lille evaluering af det hele, hvad tænker du så? Jamen, så er det gået rigtig godt. Vi er rigtig, rigtig godt tilfreds. Vi har været rimelig nede på jorden omkring hele situationen, og vi arbejder stenhårdt til hver kamp. Og ja, og det er jo bare det, der skal bæres, så rigtig, rigtig godt tilfreds.